Pas på, vent op, unger. Han gider ikke. Nej. Jeg har en datter på 11, hun gider ikke, og så er en på 7, der bare venter på at blive stor nok om at komme med. Ja, det er det altid. Det glæder mig til at komme med. Helt sikkert. Det er godt, det der. Kom bare. Det var godt, så ja. Jeg kører på Røde Rute. Ja, det er godt.